I Sonnes maleri af en landlig scene, der er en lille dreng i forgrunden af billedet til venstre, og han holder sin venstre hånd oppe, og der har han en buket med kornblomster, ser det ud til. Og så er det sådan, at når man så kigger ind i kornmarken, så kan man faktisk se en meget tydelig tegning netop af drengens hånd, der ligesom stikker ud igen, og måske med lige sådan en lidt grov optegning af akset eller stråen, han holder i hånden. Og så er der sådan tre buer henover, opover, som måske skal forestille de fugle, der flyver op fra marken, når de træder ud i den. Det kan jeg ikke have troet, at det har været kunstnerens hensigt, at det skulle blive så tydeligt. Så sådan et billede, der vil jeg nok, altså bortset fra, at det er sjovt, så vil jeg nok træde lidt tilbage og kigge på det, fordi det giver mere mening ikke at lægge mærke til det. Så det forstyrrer også lidt, at vi sådan kan se meget tydeligt, hvordan kunstneren har arbejdet, synes jeg. Maleriet er jo et malet sådan i en penselføring, der er meget relativt flad, synes jeg, og forslettet glat. Helt i modsætning til maleriet af Pilo, hvor der er et helt anderledes svung i penslen